Jeg bliver inspireret, når jeg er ude i naturen. Jeg bruger naturen meget. Jeg elsker at vandre og vandre rundt og se på naturen. Og det er jo både, om det er her i Sverige eller i Danmark eller det er andre steder i verden, så sørger jeg altid for at komme ud i naturen. Så bliver man jo også inspireret af nogle planter, man ser, eller nogle blomster, man ser, eller nogle dufte, man oplever. Jeg har altid brugt weekender og sommerferier og andre muligheder for at være ude i naturen. Jeg synes, det er dejligt, og man bliver inspireret, og man bliver i godt humør. Mit navn er Carl Christian. Jeg startede New Nordic for 35 år siden i 1990. Og siden da er det bare gået slag i slag og gået rigtig stærkt. Det har været en spændende rejse. Ideen med at starte en virksomhed, der lavede kosttilskud og urter, kom fra mit tidligere arbejde, som jeg startede i 1985 for 40 år siden, hvor jeg også arbejdede med urter og kosttilskud. Og der var jeg så heldig at rejse rundt i verden, både i Nordamerika og også i Asien, og skulle lancere de her kosttilskud sammen med virksomheder i alle de her lande. Og der så jeg, hvor glade folk de egentlig blev for de her produkter, og det synes jeg var spændende, og så vidste jeg, at det var det, jeg skulle arbejde med fremover. I dag er New Nordic til stede i rigtig mange lande. Alt hvad vi laver, det er sådan set, der kigger vi meget på det nordiske marked og se også det nordiske folk. Hvad har vi brug for, og hvad kan vi godt lide af kosttilskud? Og heldigvis er det sådan, at det er de samme ting, som folk godt kan lide i resten af verden. Så i dag sælger vi i 44 lande. Vi har vores egne salgsselskaber i 24 lande. Ja, så det er der, hvor vi står i dag. I 44 lande sælges produkterne. Min familie er involveret i New Nordic, og min kone Lena arbejder også i New Nordic som landechef i Danmark, så det er en familievirksomhed. Vi rejser meget ud i verden og finder råvarerne, og det er faktisk noget af det, der er det sjoveste. Det er at få lov til at være med ude og møde de mennesker, som indsamler eller som dyrker vores råvarer. Der bruger vi nogle særlige æbler, dels fra Italien, nede fra Napoli, hvor de vokser i særlig mineralsk jord fra vulkaner. Og vi har også noget op på højlandet i Frankrig, en særlig æblesort, som er helt enestående, og vi er de eneste i verden, der bruger det her. Så der laver vi jo aftaler med producenterne. Så kommer dagen jo, hvor de leverer råvarerne. Vi får dem så transporteret eller henter dem, og dem ekstraherer vi så på forskellige fabrikker. Og ekstrahere betyder, at man trækker de gavnlige stoffer ud af urter og bær, og så efterlader man cellulose og sådan noget, som i virkeligheden ikke er gavnlige, men bare fylder. Det vil sige, at man får et koncentrat. Det er også noget, at vi arbejder rigtig meget med. Hvordan får man bedst de aktive stoffer ud af urterne? Siden vi startede, har vores produktsortiment udviklet sig meget. År efter år har vi fået flere produkter, efterhånden som vi også har lavet produktudvikling på den, og lavet studier og fundet nye urter, og der er kommet nye interesser blandt forbrugerne, og det har sådan set inspireret os til at lancere nye produkter. Vi prøver hele tiden at være innovative og være først med de nye ting. I dag arbejder vi internationalt, så det giver os en stor inspiration. Vi kan se, at i nogle lande tager den her urt til sig, så ved vi, at det vil de også komme til at gøre i andre lande, så på den måde kan vi hurtigt skabe nye innovative produkter og være først på markedet. Det, der gør vores produkter enestående, det er, at vi altid bruger de bedste råvarer, de bedste urter, de bedste bær. Vi rejser rundt i verden og kigger på den, indsamler den og får den analyseret, og vælger så de urter og bær, hvor vi kan se, at de har det højeste mængde af de indholdsstoffer, som er gavnlige. Det er så dem, vi vælger at ekstrahere og lave ekstrakter af. Vi sælger vores produkter i det, vi kalder specialhandel, og det vil sige apoteker, helsekostbutikker, det vi kalder drugstores, materialister, så sælger vi det online. For os er det vigtigt at sælge vores produkter, hvor vores kunder kan gå hen og få råd og vejledning omkring brugen af vores produkter, effekten, og også om der kan være i nogle situationer, hvor man skal undgå at tage kosttilskud med urter. Altså nu sidder vi jo her i skoven. Der synes jeg, at blåbær er noget, vi bruger rigtig meget af. Og der er det, vi bruger blåbær her fra Sverige eller fra Finland. Og vi plukker simpelthen de vilde blåbær, når det er sæson, og så bliver de tørret, og så bruger vi dem senere i vores tabletter i vores kapsler. Fordi de nordiske blåbær, det er det bedste med flest indholdsstoffer og antioxidanter. Så vi laver kliniske studier på både vores råvarer af og til, ikke på alle, men på mange, og også på vores færdige produkter.
Men det som er særligt enestående for New Nordic, det er, at vi selv indsamler, så vi selv finder, vi selv sourcer vores råvarer. Det er meget anderledes, end hvad de fleste konkurrenter gør i branchen. Det bruger vi selvfølgelig en masse tid på, dels på at finde dem, dels på at ekstrahere dem, og så at lave analyser på dem. Vi bruger rigtig mange ressourcer på at analysere vores råvarer, også inden vi bruger dem i vores produkter. Det bliver vi nødt til, fordi at vi skal sørge for, at de ting, som virker i produkterne, at de så også er der, og vi skal sørge for, at de ting, som vi ikke vil have i vores produkter, som pesticider eller nogle bakterier og sådan noget, det skal jo ikke være der. Man kan kende New Nordic i hele verden på vores pakkedesign, vores æsker. Vi har også det samme produktnavne i rigtig mange steder i verden. Og vi lægger stor vægt på, at vi har et produkt, som folk kan genkende, uanset om de køber det i Danmark. Så når du ser det på hylden i Danmark, du rejser til USA, det ser ens ud, og det er de samme produkter, det er samme kvalitet og alt sammen, der er produceret i Skandinavien. Naturen er vigtig, fordi at det er fra naturen, vi får alle de råvarer, som vi bruger i vores produkter og vores kosttilskud. Jeg synes, det er vigtigt at komme rundt og se, hvor tingene de gror henne, og hvordan de gror. Og jeg rejser meget til mange lande og kigger på naturen. Kosttilskud vil få en meget større betydning. Vi ser allerede nu på mange af de studier, der bliver lavet, og på den videnskab, der bliver lavet, at urter og bær indeholder substanser, som faktisk kan betyde rigtig meget at gøre livet rigtig meget anderledes i fremtiden. Så det bliver rigtig spændende. Hele den her trend med longevity, det med at leve længere og leve bedre i en senere alder, der arbejder vi på en masse spændende nye ting, og det tror jeg kommer til at ændre den måde, vi tager kosttilskud på i fremtiden. Vores produkter bliver produceret i Danmark og i Sverige. Vi lægger stor vægt på, at de bliver produceret i Skandinavien, fordi at vi har en rigtig god standard med produktion af både lægemidler og kosttilskud. Og det er en af de ting, som vi slår på, når vi sælger vores produkter i udlandet. Også i USA lægger de stor vægt på, at produkterne er produceret i Danmark eller Sverige, så vi har et godt ry. Sølvtræet er kundens garanti for, at man køber kvalitet, noget der er produceret i Danmark og Sverige, og at det er en kontinuerlig kvalitet, man får. Altså man får det samme produkt fra gang til gang med den samme gode virkning.